velkommen til... Kigger bare ned. Og velkommen til min kanal. I dag spiller vi Pixelmon sammen med Jason og Elias. Bare gavs. Lad være med at hoppe ind i mig. Og ja, der spiller vi på en server. Og jeg har en meget smuk Eevee. En meget speciel server. Ja, det er meget specielt server. Jeg bruger gas. Jason, den er grim, den der. Gasly. Ja, du starter med en meget flot Gasly, så der er lige så blå i stedet for. Ej, hvad er jeg fået for lortes angreb, mand. Så kom. Avatar! Du ved godt, vi kæmper. Kæmper. Hvad er det, jeg har fået for lorteangreb? Jeg vil Har du nogle angreb, der skader? Jeg vil kæmpe mod en af jer bagefter. Ja, jeg har Link. Det paralyserer ham. Ja, det. Læg der slikker din Pokémon på den anden Pokémon. Ja, og det jeg har hypnosis. Hypnosis. Det hypnotiserer den. Ja. Fuck nogle lorteangreb. Jeg har kun et angreb, der skader. Og det er lidt. Elias, hvis du ser hvor lidt Jeg gifte en Venipede. Det er Det er jo ingen slet. mening. Forgifter du Venipede? Ja, eller den er på en måde paralyseret. Hvordan kan jeg paralysere en Pokémon, der paralyserer selv? Hun er ikke på Elias, jeg vil kæmpe mod dig bagefter, selvom din Pokémon ikke er fuld heal. Men det gør ikke noget. Kom så. Kom i! Ja, det gør man. Se, hvor en lille Eevee jeg har. Nå! Nej, okay. Jeg har Tail Whip, Tackle, Sun Attack, Hope Hand. Okay. Jeg leder efter en healer. Der er der spawn. Ingen kan ingen effekt. Ja, hvorfor er ingen effekt på dig? Nej! Nej! Hvad? Når jeg er alene, Ja. hvis jeg udvikler min Gasly, ikke, og der bruger jeg normal type træk på den, bliver du paralyseret og skadet. Jeg har min Eevee er normal type. Ja, netop. Og det er det dårligste at bruge mod en Poison og Ghost type. Elias, der er en, der vandt. Pocket vandt i den der helper kist. Nej, ved vote. Jeg fik den til så. No. Elias, der er en, der har vundet den der flyvende haj. I vote. I level 87. Vi kan heller ikke komme ud af kampen, og ingen af os kan vinde. Rip. Jeg bruger lidt på mig. Jamen, det gør jeg også, jeg bruger læk hele tiden. Det skader dig ikke. Der står, Gasly used link. It doesn't have effect on Eevee. Wow, du kan ikke skade mig, jeg kan ikke skade dig. Okay, man skal være i kamp for at kunne fange Pokémoner på den her server. Ja. Rip. Mr. Pepperoni. Ja, det siger jeg også. Hvad skal vi gøre, Line? En af dem I have no idea. Jeg ved godt, hvad jeg kan gøre. Du skal Minecraft ned. Elias, ellers kan du. Jamen, jeg er ude af kampen nu. Nå, okay, så skal du ikke. Det var også dig, der optager sig. Nej. Jeg får ikke tistes. Så vil jeg putte min TM i. Ja. Hvad for et program er det, du filmer med? OBS. Mig? Ja. Jeg filmer Hvad er YouTuberne gerne vil vide det derude? Nå, ja, men jeg filmer med OBS. Ved, at hun er ekstremt dårlig til at bruge det. Hold! Lad os filme. Hvordan gør man nu? Ikke mamma. Nå, nu skal jeg bare ændre på nogle indstillinger. Hvordan nu jeg gør det? Og så finder jeg ud af, at jeg bare skal dobbeltklikke. Elias, skal vi tage en kamp igen? Nej. Hende hvor er henne? Min Pokémon er blevet level 10. Hvor er hende? Jeg mener, Elias, please, jeg har kun 2 Pokémoner. 2! Ja, Jeg er nu fanget. lorte Pokémon.
I guess. Hvorfor har du fanget... Hey, vi havde også den der aftale i går. At din Jason, du skal smide den væk. Hvorfor? Fordi vi har lavet en aftale i går, at du ikke måtte fange en Pokémon før, at din at din Pokémon var i sidste udvikling. Så du så smidt den væk. Jason, skal vi kæmpe? Du vinder. Kom nu bare, Jason. Okay. En normal type, det skulle ikke være sådan en god en, medmindre det er, hun får udviklet sin Pokémon. Hvorfor kan jeg ikke sætte den frem? Jeg kan ikke tage den frem. Jeg kan heller ikke sætte min frem. Åh, Jeg rejoiner serveren. ja. Det er tekniske problemer. Elias, du har tekniske problemer. Tekniske problemer. Hold da. Er der nogen, der gerne vil kæmpe mod en træner i level 19? Nå. Ej, jeg blev poison. Jeg har fundet en Pokéball og fandt en Staff eller Stave Staff eller andet. Jeg fandt level 11 Tommy. Nå, Jeg sagde, du vandt. Elias. Ja. 3 slag for at vinde, fordi så er den død. Han der Tommy, der havde en level 11 Pokémon one-shot og min Gastly level 10. Wow. How can that be? Det kan være, den var super effektivt, det angreb han brugte. Nok. Ej, du kan ikke forstå, hvorfor jeg siger, at min den er dårlig, vel? Jeg troede, den var en god Pokémon, men nej. Venner, kom. Lad os gå på adventure. Ikke den vej, Elias. Vent din. Let you put over here. Hvor er Jason? Jeg er ude at kæmpe. Kan man gå ud og finde ham? Nej. Det var totalt en Når du er færdig, så har jeg sgu skråstræk spawn. Er det en boss? Ikke han. Og venner, eller guys derude, når det er i næste episode, der har vi Pokémon skin på, altså hvor så er vi klædt ud som forskellige Pokémon. Så tager vores dejlige Minecraft-figur har Kikorumis på. Okay, jeg kan ikke dræbe Pokémon, tror jeg. Jeg tabte til level 7. Level 7 ret til at tabe det til. Var det ikke en jo, det er også en normal Pokémon. Så er det fordi, at normal type træk er super effektiv mod dig. Uden at kæmpe på den der Ekans. Det er en boss. Den Okay, Jason. Nå, der er døde. Sådan. Mm. Klik E. Og så højreklik på Pokémon, du kan se i venstre hjørne. Ja, Og så klik Stats. ja. Så kan du se, hvilke slags Pokémon din er. Og hvor god den er i Defense og Speed Attack og sådan noget. Jeg speed den 14. I min Speed, der er 23. Hvad er din i Attack? 13. Der er min 1 over din, der fordi jeg er høj level. Hvad er din SP Defense? 12. Hvad er din normal Defense? Den er under 16. Attack. 16. Du er mere Defense end mig. Altså HP med min HP 31, Attack 15, Defense 15, SP Attack 16, SP Defense 17, Speed 17. Hvad er det for en slags Pokémon du har? Er det bare en helt... Står der Ja, bare det er normal? normal. Ja, normal type. Det var Eevee. Normal type. Venner? Hvor er Ja. det? Jeg render rundt og flækker fugle. Nej, vi skal jo på Pokémon-eventyr. Sammen! Jeg fandt en plaus, eller plus, eller hvad den nu hedder. Må jeg spørge, hvor kan man se, hvad for nogle dimser den er? Det kan man se, hvis du er på stat, så lige under den, der er der sådan, eller lige over den. Lige over det billede, du har. Ja, bug og poison. Jeg har set din bug poison. Min, det var en gas poison. Ja, det var en ghost type. Kom her, fugl. Jeg vil bare kæmpe mod et eller andet, så jeg kan se, om jeg kan dræbe noget. Jeg kan dø til en ratata. Jeg kunne heller ikke nakke en plus i level 15. Nå, Ja, jeg kunne ikke engang der er dræbe en Elias.
Jason, hvor er du? Den ved et hus. Jamen, skriv spawn. Jeg skal på Pokémon-eventyr. Du ved godt, jeg er ikke langt væk fra spawn, ikke? Jeg er næsten derhen, hvor vi filmede, ikke? Pokémon Adventure, come on. Vi skal også lave flere Pokéballs. Oh shit. Nej, der er legendary. Jeg vil kæmpe mod den. Det kan løbe lidt i. 76. Eller løb du. 76. 76. Hey, wow. Han var det. Den er 76. Den giver jeg sgu ikke kæmpe med. En mobber. Det har jeg aldrig hørt, det der. Den er 76. Så gammel. Den er 76. Så er der en af mand, der er 76, ikke? Han er 76, eller 76. Altså 76. Så er han 76. Line, det er okay. 86. Ser du en mand, der er 86? Nej, han er 76. Nej, 86 igen. 76. 76. Nej, 86. Og så, hvor mange op jeg blev 76. Jason, kom med et sponsor. 76. Ej, der er måske lige lidt level tilbage, men okay. Nej, vi kan jo ikke skære hinanden. Ej, shit. Vi kan ikke skære hinanden. Sand attack. Line, jeg prøver at vinde over level 20 Pokémon. Den har ikke skadet mig endnu. So whip. Helping hand. Dør til din Pokémon, mand. Ej, vi kan jo ikke dø på nogen måde. Nej. Jeg kan heller ikke fange din Pokémon. Ej. Jeg gik ud af. Ja, det opdager jeg. Så healer vi min Pokémon, fordi jeg kan. Fuck dig, mand. Det var også bare søge din Pokémon. Hvad kan det der blåbær ikke tåle? Blåbær? Jeg kæmper ud et blåbær. Jeg ved ikke, hvad blåbær ikke kan tåle. Den kan da ikke tåle hvad som helst, tænker jeg. Den kan ikke tåle, at man maser det med et eller andet. Blåbær Jamen, ikke engang tåle, at vi man æder det. spillede Elias, for fuck's sake. Hvad?